hvor skal vi egentlig have bolden henad? Og bare åbne okay? spillet. Åbne spillet også, men det kræver, at der er nogen, der siger noget. Ja. Ikke? For ellers så ender vi med Rødkilde nakkes de, og det er fint, de dribler og drejer rundt derinde, og vi smider den jo faktisk ikke ret meget væk. Men vi bliver trætte på et tidspunkt. Ja. Så vi er nødt til lige at have åbnet bunden. Når også, vi har hjørnet, så er der nogen, der løber ud, så ja. Vi gør sammen samlet. Det er vi. I dag der er banen så tilpas stor, at der er ikke nogen af os, der får den sparket ind i luften, så vi kan hæppe den ind. Så I er nødt til at hjælpe, når vi får hjørnespark. Okay? Også offside'en. Men vi kører Line frem igen, og kører vores arbejdshest Marlene nede på midten. Okay? Lige et par ting. Du skal huske, at du må gå helt ud til kanten og sparke bolden ud. Det er rigtig fint, rigtig godt sted. Og i forsvaret, pas på med at komme for langt op og ligge. Så heller på 3 skridt baglæns. Fordi du er rigtig god til at ligge og så runde af på boldene. Og lige løbe ud af vinden i de der lange bolde, det vil være mega godt. Og røde